Vi skal også se fremad. I har nemlig begge to været i gamet længe nok til at vide, at tingene de kan ændre sig meget hurtigt også i den her branche. Så jeg kunne godt tænke mig, hvis vi så prøver at kaste et blik fremad og se på nogle af de mulige veje, nogle af de mulige udviklinger, der kommer til at være i den her branche. Så jeg har forberedt nogle forskellige bud og spørgsmål, som jeg lige vil skyde af på her. Og vi kan starte med dig, Mohammed. Hvordan ser du truslen mod Google som enehersker blandt søgemaskiner, for eksempelvis ChatGPT og AI generelt, som jo allerede nu er, der er nogle mennesker, som er begyndt at gå til for at få svar på deres spørgsmål direkte. Altså simpelthen bare gå ind i ChatGPT, og så skriver deres spørgsmål der. Hvordan er truslen mod Google, eller hvordan er truslen mod os som... Google. Okay. Som den her egenrådige hersker. Ja. De har jo allerede fået et slag i form af, at deres markedsandel er jo faldet nu her, ikke? De har en kæmpe udfordring i form af, at alle nye computere er implementeret med Windows, som så kører på Edge, som så kører på OpenAI. De er afhængige af at være foretrukken browser hos Apple, hvor de skal betale $20 milliarder om året, lige indtil Apple enten sætter prisen op, eller skifter over til nogen, der vil give noget mere, eller udvikler deres egen. De er presset, og det kan man også godt se i form af, hvordan tingene kører. Men når det så er sagt, ikke, det er jo alt i alt på den informational searches. Fordi når alt kommer til alt på de transaktionelle søgninger, det vil sige, når folk skal købe et eller andet, så er det jo ikke så stor trussel endnu fra de traditionelle. Det vil sige sådan noget som Bing og Meta eller sådan noget. Der, hvor de har en kæmpe udfordring, det er, at den nye unge generation er begyndt at bruge sådan noget som Reddit, TikTok, og begyndt at stille spørgsmål der. Det vil sige, når folk gerne vil have svar på et eller andet, så gamle dage, så googler man jo, og så siger jeg spørger lige Google. Ja. I dag så går man jo ind på Reddit og simpelthen stiller spørgsmål der. Så jeg tror, de bliver altså mere og mere presset over tid. Må jeg komme Jamen det leder faktisk rigtig godt videre til næste spørgsmål, for det er til dig, og det er, at Googles markedsandel, den er jo nemlig faldet. Er det indtil det, du regner med, at vi fortsætter, så kan du både komme med en pointe og svare? Jeg tror, vi vil blive ved med at se, at den vil falde, og de andre søgemaskiner, der findes, vil stige i markedsandel. Men jeg tror også, vi vil se et skift i, hvordan folk de rent faktisk søger efter information, som du nævner med Reddit eller TikTok, eller hvad det nu er, at folk de bruger som deres foretrukne maskine. Google har jo også implementeret AI i deres søgeresultater nu med SGE, som gør, at de også kan generere et AI-genereret svar. Som så er en joke og rigtig dårligt. Men det sjove er, at I svarer på mine spørgsmål inden jeg stiller. Men det vi bare skal huske i det her, det er, at Google ejer også YouTube. Og rigtig mange unge mennesker, de sidder og binger YouTube, og også 42-årige Martin, han ser også rigtig meget YouTube, ikke? Og den maskine, den ejer de jo også, og det er altså verdens anden største maskine. Så jeg tror, vi vil se et form for pivot. Folk, de læser ikke så meget på internet mere, de scanner, og de vil gerne have deres information meget visuelt. Så jeg tror, vi vil se et rise i YouTubes fame, eller et brug i forhold til search. Og så er Google jo også begyndt at kigge lidt på andre markeder. Jeg tror, det var i går, jeg læste faktisk, at de er ved at købe HubSpot. Ja, interessant. Ikke? Så de kigger altså også ud i horisonten og siger, hvad er det, der foregår i det her felt her? Og HubSpot er jo et kæmpestort program også, som har gemmer på sindssygt meget data, automation og sådan noget. Så hvis de får fingrene i det, here we go. Har du været en tur i mine noter egentlig? Fordi det er jo akkurat de her spørgsmål, som jeg har forberedt. Så nu kan du få lov lige at uddybe videre. Ja. Har du et spørgsmål omkring HubSpot? Nej. Men med tanke på de planlagte ændringer på Google og deres AI og sådan noget, de investerer i, de ejer jo nemlig også YouTube. Andens næstmest anvendte søgemaskine. Er det så en platform, som virksomheder også bør have mere fokus på? 2.000% sikkert. Ja. 4 millioner procent sikkert. Fordi, nu sagde du selv til at starte med, altså konsekvenser for os eller for Google. Ja. Så lad os tage konsekvenserne for os. Okay, prøv at se her. Hvis vi lige tager helt grundlæggende i forhold til det her med markedsandel, der falder osv. Altså, de er gået fra måske 94% til 88%. Whoopsie-doo, ikke? Det kan være, at det er lige et par milliarder her og der. Det betyder rigtig meget, men de er stadigvæk dominant, og de er stadigvæk de største, de vil stadigvæk være. Og det er per definition kategorien, det der hedder too big to fail.
Google vil aldrig nogensinde gå væk. Så kan det godt være, at der er nogen, der kommer og tager en lille smule markedsandel, men det man også skal huske på i det her tilfælde, det er, at markedet stiger over os. Der kommer jo flere og flere unge mennesker, det vil sige, at den nye generation bliver født i det digitale alder, og derfor så er der jo, lavkagen bliver simpelthen større og større. Så det kan godt være, at de procentmæssigt mister lidt, men når alt kommer til alt, så bliver den jo større. Når du så tager og kigger på YouTube, allerede for 10 år siden, så begyndte YouTube jo, eller Google, at rigtig meget presse på i forhold til YouTube, fordi man vil gerne have fat i det her markedsandel virksomheder, der bruger mange penge på tv-annoncering. Så de har jo gjort exceptionelt meget i at få gjort deres kreative og deres setup, deres annonceringsplatform så god som muligt. Så der lægger de flere og flere ressourcer i, og der blev uploadet for hvert minut, så blev der uploadet vanvittigt meget content på YouTube. Og YouTube er jo også stadigvæk det medie i dag, hvor alle influencerne kan tjene flest penge på. Mere end hvad de kan tjene på TikTok og så videre. Når du så kigger i forhold til de udviklinger, de makroøkonomiske eller whatever, der foregår, hvad betyder det for os som virksomhed, som SEO-virksomhed i det her tilfælde? Jamen, før i tiden, så var det jo Google, man havde fokus på. I dag, så vil det også være en god idé at lave det, der hedder YouTube SEO. Det vil sige, begynder at optimere dit indhold i forhold til det. Men det kræver så også lige, at du får hele den her konservative business world med along the way. Altså, der er jo stadig folk, der for pokker har en udfordring med at have en hjemmeside, en funktionel, mobilvenlig hjemmeside, eller have noget content på deres hjemmeside. Ja, og de skal så også til at producere gode videoer. Ja. Så vi er stadigvæk, altså der er nogle ting, der foregår derude, som ikke kommer til at påvirke. Et rigtig godt eksempel var også, alt de der ting, der bliver hypet op, skal man også lige huske at tage med en gran salt. Og jeg kan give 3 eksempler. For 10 år siden, så var det der voice search. Det skulle være the new shit in town. Det blev ikke det helt store. Det er meget stort i USA, men det er ikke så vanvittigt stort her i Norden i hvert fald. Nej, vi kan ikke lige føle os som idioter og gå rundt og tale. Nej, og så er der også bare sådan, jamen, hvad er det, du bruger det til? Du kan stille spørgsmål om informationsting og så videre, men der er jo ikke noget business-relevant. Der er ikke nogen, der siger, hey Siri eller hey Google, kan du ikke lige gå ind og købe en iPhone til mig? Altså, det gør man jo ikke. Det kan være, at man siger, hey, hvordan er vejret i dag? Det er noget andet. Så der har ikke noget business-relevans. Noget andet var, det er Google Plus, der skulle blive gigastort for 10 år siden, som nogen højst sandsynligt der aldrig har hørt om. Det er også bare sådan, det skulle være det nye. Eller for den sags skyld, det her, der kommer fra Meta, Threads, der skulle være The Twitter Killer og så videre. Der er også nogle af de her ting, der bliver hypet alt for meget op. Og nu er det, der er hypet allermest op, det er det her Google AI Overview, hvor de begynder at vise resultater ind i Google, altså direkte i Google. Hvad betyder det for SEO-branchen og så videre? Altså, den er spækfyldt med fejl, og når alt kommer til alt, de kan ikke overcrowde det med det hele, fordi de er stadig nødt til at have plads til deres annoncer også, ikke? Ja. Så men tag tingene med en grænse. Kan du uddybe lidt på det? Fordi de er jo i gang med at implementere deres AI-system, Gemini der i USA. Er det noget, der kommer til Danmark? I så fald, hvornår? Og jamen, hvad vil det have konsekvenser? Det kommer jo, på et eller andet tidspunkt, så bliver det rullet ud på global, ja. Men hvad har det af konsekvenser? På business side of it, nothing. Lige så vel som voice search heller ikke havde. Nej, det tror jeg ikke for Google direkte. Men jeg snakker om for SEO-branchen. Okay, for os og for virksomheder. Der er I uenige, kan jeg mærke. Nej, jeg ved ikke, om vi er uenige. Jeg tror bare, det er et definitionsspørgsmål. Fordi hvis Google de leverer et svar på et spørgsmål allerede i SERP'en, altså i søgemaskinens resultatfelt der, så mister hjemmesider klik til deres hjemmeside. Og i rigtig lang tid har der været et fokus på long-tail keywords. Vi skal findes på long-tail keywords. Altså virkelig lange spørgsmål på et eller andet, som virkelig harmonerer med det folk, de stiller af spørgsmål til søgemaskinen. Men det svar vil Google så komme med allerede i søgeresultatet. Så man går glip af klik til sin hjemmeside. Det vil sige, at du kan ikke nødvendigvis placere en cookie eller en pixel hos dem, som besøger din hjemmeside. Men Martin, prøv at, det er igen en af de der dommedags profetier, som nogen hyper lidt mere op end andre. Og jeg kan give et rigtig godt eksempel. Det kendte vi for 10 år siden. Hold kæft, der skete mange 10 for 10 år siden. Men for 10 år siden, ikke? Jeg tror, der var der give and take. Der var der det her med, at Google begyndte at vise resultater omkring fly og hotel og så videre direkte ud i søgeresultaterne. Og der havde man lige pludselig kæmpe skræk omkring, at hvad vil det betyde for flybranchen, hotelbranchen og så videre, at
det begynder at ligesom blive vist direkte ud. Man stjæler trafikken fra selve publisher sites'ene og så videre, og det kommer til at have en kæmpe udfordring. Nej, Hotels.com er her stadigvæk. Alle flyselskaberne, de helt store, de er der stadigvæk, så det er ikke den helt store effekt af det her. Og det tror jeg heller ikke kommer til at være den så altafgørende i forhold til det her AI. Ja, der kommer noget AI-resultater. Men igen, det man skal huske på, ikke også, der er meget stor forskel på, hvornår det her gør sig gældende i forhold til den søgning, du laver. Det søge-intent, altså hvad behov du har. Er det en informational search, eller er det en transactional search? Hvis du har en informational search, det er der, hvor AI kommer til at blive vist, og det er der, hvor AI kommer til at være altafgørende. Men når alt kommer til alt, ikke også, det betyder ikke noget i forhold til the business side of it. Fordi det er de færreste annoncører, der alligevel bliver vist på informationssøgninger. Så noget med, jamen, hvad er 2 plus 2, eller hvordan er vejret i dag, eller hvordan udregner jeg det her, eller whatever, alle de her ting, som du spørger Google om, eller du spørger AI om nu, that's the same thing. Det kommer ikke til at påvirke the business side of it. Der, hvor man skulle være bekymret, hvis man skulle være, det er, at hvis nu for eksempel du går ind og så siger, maler København, og Google så kommer og så siger, jeg synes, du skal tage fat i det her firma, fordi ifølge Trustpilot og de her sider, så er de best rated. Oh shit. Så har vi et problem, ikke? Og Google har jo deres eget ratingsystem også. Google My Business. Yes. Så man kunne godt sige, forestille sig et scenarie, hvor at jeg vil godt lave en aftale med en maler i København. Det skal være den best rated maler i København. Så bruger de nok deres eget ratingsystem. Det kunne givetvis godt være, ikke? Altså, men det kan man jo også selv i dag gå ind og sortere på og sådan noget. Men så er spørgsmålet, fordi EU har allerede med det. Ja. Men EU har jo allerede været efter Google et par gange. En del gange faktisk. De har fået nogle heftige bøder. Tror I, at det er noget, der vil være endnu mere regulering omkring sig, hvis det er den slags ting, Google begynder at gøre med sit eget AI-system og anbefale virksomheder direkte? Jeg tror kun, vi har set toppen af isbjerget i forhold til, hvad der ligesom bliver rullet ud af reguleringer eller af restriktioner på, hvordan det her AI det skal bruges. Men lige så snart du laver restriktioner, eller du sætter regler eller krav op, så er der også nogen, der finder ud af, hvordan de kan bøje dem. Og det er et spin of fact, og internettet er stadigvæk the wild west på mange områder, ikke? Så, men igen, jeg tror ikke, vi har kun set toppen af isbjerget. Men de har jo allerede gjort en del, som også er blevet, hvad skal man sige, more or less approved indirekte. Tag sådan noget som under coronatiden. Og det var en af de her ting, der lige har været i det her leak, der kom ud. Det er, at de har jo ligesom givet et boost til nogle hjemmesider, hvor de mener, at det her det er source of information that's good for you, for eksempel. Der har været meget omkring det her i de politiske valgkampe, der har været i USA, for eksempel. Så jeg tror, det der handler om, det er, at man skubber mere til grænserne, og måske kommer ud, men har Google egentlig en reel interesse i og give dig en anbefaling i deres AI-resultat? Nej. Hvorfor? Fordi at det kommer til at underminere hele deres annonceforretning. De skal jo sørge for, at du bliver vist som annoncør. Ikke? Fuldstændig enig. Men andre vil have en interesse i at kunne manipulere det. Ja, men hvordan manipulerer du med AI? Det vil jeg gerne vide, fordi så kan der måske være en god forretning i det. Der var sikkert nogen, der stillede sig selv spørgsmålet for 20 år siden, da Google blev en ting. Hvordan manipulerer vi algoritmen? Så lurer mig, om ikke der er nogen, der stiller sig selv spørgsmålet, hvordan kan vi manipulere ChatGPT til at komme med nogle fikse svar? Det må tiden vise. Noget andet tiden, den må vise, det er, nu har vi været lidt eksternt, ude at kigge på AI, ude at kigge på Google. Lad os vende hjem igen til Gammel Køge Landevej. Hvor er Kliko om 10 år? You wanna take that one? Nej. Og så alligevel, jeg har jo selvfølgelig mine ambitioner med at være ansat her, men jeg er jo stadigvæk har forståelse for, at Mohammed han har en plan og en strategi. Og efter jeg startede, det er jo ikke fordi, jeg har været ansat her voldsomt længe, så har vi ligesom prøvet at få fundet en retning, hvor skibet, Kliko, det gode skib Kliko, det skal sejle hen. Hvilken havn skal vi lægge til i først, for så at tanke op og så videre til den næste. Og der nærmer vi os noget, og jeg tror, at det er måske et podcast for sig i sig selv egentlig, men det vi gerne vil, det er jo at gøre det, vi er bedst til. Og det er i høj grad linkbuilding, ikke? Og det er stadigvæk en kæmpe stor del af algoritmen, at du har nogle backlinks, der peger på dit website, og det er vi gode til. Ja.
Ja, selvfølgelig. Er du enig med mig? Ja, Store leder. Om det er stadig det, vi laver om 10 år, God I hope not, fordi at vi kan lave så mange flere ting. Ja. Jeg må undskyld, jeg må lige tilføje, at der er jo ting på vej, venner. Ja. Altså, det var heller ikke sådan, at du skulle komme med en liste, som så stoppede efter 2 ting. Nej. Der er altid plads til flere. Det er klart. Altså, jeg kan måske lige belyse. Der, hvor vi er om 10 år, der har jo faktisk lidt at gøre med, hvor startede vi for 10 år siden? Hvor startede vi egentlig hele den her rejse? Hele mit udgangspunkt i Kliko, det var, jeg så the impact, som links havde til, altså på SEO-resultaterne. Men noget af det, som jeg også så okay, men dengang var det meget udbredt, det er det også i dag. Der er rigtig mange, der har egne sider, som de bruger til at skrive ligesom content på, artikler, og så linker det. De bruger det sådan decideret linkbuilding-formål. Og det har vi jo også gjort, og der har vi gjort med kæmpe succes, og har nok noget af det stærkeste linkbuilding-netværk her i Skandinavien. Men jeg turde så gerne drømme lidt mere, og lidt større end det her. Så jeg sad og tænkte, okay, hvis jeg alligevel er i stand til at bygge en side, og jeg kan skrive noget content på, hvorfor så ikke, go beyond that, og simpelthen skrive noget content på, som også er noget redaktionelt, så simpelthen begynder at få noget trafik. Og hvis jeg kan lave rigtig mange sider, og vi har jo lavet et system, der hedder VSN Online i dag, som er connected til alle de her sider, hvor vi kan styre alt indholdet på det her. Hvis vi kan publicere indhold på det her, kan vi så ikke også publicere noget andet? Kan vi ikke også styre nogle bannerannoncer på, for eksempel? Og der har vi jo faktisk som en af de meget, meget få, hvis ikke det eneste SEO-firma faktisk i Skandinavien, har bygget vores eget bannersystem. Og vi er jo så en af de få virksomheder faktisk i Skandinavien, hvor vi har end-to-end control på hele vores økosystem. Det vil sige, at vi har en side, vi kan kontrollere indholdet på den, og vi kan kontrollere bannerannoncerne på den. Det vil sige, at vi er ikke afhængige af Googles bannersystem. Vi kan faktisk køre det selv. Og målet med det her, det var, hold kæft, hvor kunne det være fedt, hvis jeg over tid kunne bygge de her sider, som jeg i første omgang bruger til linkbuilding-formål for at styrke en kundes hjemmeside op. Men hvad så, hvis man så kan komme til at skrive noget content, begynde at få mere trafik, og så begynde at sælge bannerannoncer? For det er min helt store vision i alt det her, tror jeg, det var, okay, jeg gad godt at have Coca-Cola som kunden, eller McDonald's som kunden, simpelthen have de her, og begynde at sælge bannerannoncer til dem. Men for at få det, så kræver det så, at jeg har en side, jeg har et bannersystem, og jeg har noget trafik, som jeg kan tilbyde dem, og som kan være interessant for dem, og rent faktisk bruge. Og det vi så har gjort igennem tiden, det er, at vi har brugt linkbuilding som et middel til at ligesom at køre hele vores setup op, gør det klar, og nu hvor ChatGPT er så kommet ind i billedet, så kan vi begynde at skrive redaktionel content, begynde at få trafik, og så faktisk transformere det her om til at være noget andet end kun linkbuilding, simpelthen gå hen og blive en medievirksomhed. Og det er jo det, jeg håber på, vi er der om 10 år. Og grund til, at jeg siger 10 år, og ikke om et par år, det vil vi at være self-funded. Vi er bootstrappet hele vejen igennem. Havde vi haft investorer i ryggen, eller nogen, der kunne forstå den her crazy, hvad jeg selv tror er masterplan, og back it up, jamen så havde det nok gået lidt hurtigere. Men jeg drømmer faktisk, at vi om 10 år er en medievirksomhed, som styrer alverdens forskellige medier, niche-medier, hvor der er rigtig meget trafik på, hvor vi har mulighed for at både skrive en artikel og linke ind til en kundes hjemmeside, hvis det stadig på det tidspunkt påvirker deres placering på Google, men også lige så meget tilbyde dem, at de rent faktisk kan få noget synlighed, eksponering via bannerannoncer. Og at vi så også går væk fra på sigt, væk fra at kun tale om placeringer på Google, og tale om SEO-optimering, men mere over til, at du er en virksomhed, du vil gerne vækste, du vil gerne have nogle kunder, det skal komme online, det kan vi levere for dig, fordi vi styrer så meget trafik. Vi kan gøre dig synlig på Google, men vi kan også godt give dig synlighed på vores egne sider, og simpelthen give dig nogle leads i stedet for, eller noget ekstra salg. That's the ultimate dream. But it costs a lot of money, og det skal vi jo selvfølgelig tjene i takt med, at vi også vokser. Ikke? Og det er heller ikke noget, man gør på 14 dage. Nej. Nej, jeg er enig. Perfekt. Men det er i hvert fald, det er i hvert fald drømmen. Og man kan sige, at det vi har sat os for lige nu, og det vi har en bæredygtig forretning omkring,
Det er jo linkbuilding. Det er det, vi er pisse dygtige til. Som Martin var inde på, vi er pisse gode til det her. Det er stadig aktuelt, det er stadig højaktuelt, og det er også det, der gør, it moves the needle. Det er det, der gør, at en virksomhed faktisk kan få en bedre placering på Google, og få mere trafik, få flere kunder. Ultimately også give flere penge til Kliko udvikling. 80% af vores tid går faktisk hele tiden på at udvikle, både på egne produkter, interne systemer, men også ligesom prepare ahead, som Martin sagde, der er mere på vej. Kan vi ikke disclose her på podcast, men vi har jo nogle vanvittige ting på vej, som har været R&D igennem tiden, som vi har faktisk arbejdet rigtig, rigtig meget på, som der kommer, og som vi forhåbentlig kommer til at have nogle ryste lidt fundamentet for nogle konkurrenter derude, ikke? Det er lidt sjovt, fordi jeg har jo stillet spørgsmål til alle medarbejderne her i sådan en ret åben forum på vores mandags morgenmøder. Du ved, det er så moderne at tale om det store why. Og jeg har selvfølgelig fået noget feedback, og en af de ting, som de kommer med, medarbejderne, og som jeg også er sådan ret enig i, det er, at vi på nuværende tidspunkt i hvert fald, vi hjælper små og mellemstore virksomheder med ligesom at få en konkurrencemæssig fordel, ikke? Fordi der er nemlig nogle meget store brands derude, der sidder meget, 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 meget tungt på de organiske resultater, og det kan vi sådan set hjælpe alle med os. Lige move the needle for them, so to speak, ikke? Men dermed så er der jo stadigvæk masser af sjove ting, man kan lege med. Ja. Altså softwareudvikling, og vi er jo også delvist en SaaS-virksomhed, ikke? Ja. Eller det er vi jo, og der kommer meget mere info om det. Ja, et andet podcast. Der er simpelthen ikke andet for, end at blive ved med at lytte og blive ved med at holde øje. Præcis. Altså, Cliffhangeren. Alle de platforme, I kan tænke, der er vi simpelthen til stede. Sådan.